Nu skal I se. Det her, det er sgu rigtig fedt, Skinny. Så sidder der en heroppe på, det er sådan rigtig lokum, ikke? Ja. Hvem sidder og skider? Det gør jeg. Kan man godt se Pigman her. Og så sidder Niels om bagved og snakker med mig, og så sidder Dennis nede på gulvet. Det er rart, jeg har ikke skidt i lang tid. Godt, det bliver optaget. Kom, vi skal ud og se Bruskebilen. Frederik, skal du ikke snart i bad? Ikke lige nu. Ej, vi er lige noget sjovt. Det er den her filmklip, skal Anders ikke se. Jonas Bedste, så putter man ud og skider, ikke? Nej, jeg skal ikke skide. Det er for grænsehold. Der kommer. Hvad sker der, mand? Vi tænder på Frederik lige nu. Ej, jeg skal ned og have noget rekord, ikke? Jeg skal gøre med det her hår. Skål! Skål for hyggeskydning. Jeg forstår ikke, hvordan Anders bliver sur over, at jeg siger til ham, at han skal rulle sit eget lort. Jeg tror egentlig ikke, han blev rigtig sur. Jeg tror faktisk også, han blev lidt ked af det. Ja, han blev ked af det, fordi jeg kommanderede med ham. Så sidder det... Den dreng står ikke i en position, hvor han kan. Og der begynder at lugte lidt godt, ikke? Jeg kan ikke lukke noget. Jeg kan selv ikke lukke. Så... Prøv lige at søge ned dernede imod. Og så zoom ind. Kom nu. Det skal på Spejdernes hjemmeside. Jeg ved ikke, hvor interesseret Frederik er i. Ej, okay, men man kan heller ikke se dem. Nej. Det er fedt. Det er jo længere meget på øjen. I don't care. Med briller. Skal du ikke bade med? Ej, der er vand. Ja, der er nemlig vand. Så vi lukker min lår. Det er koldt. Jeg har ingen følelse af mit ben. Ingen stedsans. Stedsans. Situationsmænd. Hvornår kæft, jeg lukker døren, ikke også? 5 minutter til vi skal mødes med de der i... Så må jeg sætte timer. Lige præcis det der med at tørre sig der, det har jeg ikke så godt med at få det filmet. Hvorfor ikke? Det kan vi da se. Vi skal se, hvad farvecremen er. Vi plejer sådan at sige, at man plejer at tørre sig sin privat, bortset fra når man er ude i skoven. Vi kan godt stille kameraet ude på bordet. Nå ja, gør det. Så kan du filme ansigtet, mens du gør det. Så filmer du kun ansigtet. Ja, det går nok. Den kører. Så lukker vi her. Så nu er vi ude på lokummet, og vi skider. Der kom en lort den til. Fy for satan da. Det er faktisk ret sejt at filme sig selv. Prøv at se mit gård. Se mit hår. Det er mega sejt. Hvad skal jeg gøre ved det? Wow! Cheers, mate. Så nu har vi lige lavet en lille prank. Det man kalder en practical joke. Hvor jeg kan sidde og se mig selv i spejlet og se. Så ret sejt ud. Fordi Anders, han blev det man kalder mopset over at hans lokumspapir fra sidste gang han var ude at skide lå nede i lokummet, som ligger som det der, ikke? Der lå hans lokumspapir, og han blev ret sur over, at jeg så gik hen til ham og sagde, at jeg sagde til ham sådan direkte sådan, Anders, gå ud og gør det rent, ikke? Det gør man tit, ikke? Hold i kæft, jeg laver faktisk videodagbog her, ikke? Ja, men jeg er sgu lige færdig. Og så, man kan faktisk zoome, og det er lige meget. Og så gik han, fordi han blev simpelthen så mopset. Så tænkte jeg, hvad fuck det er det? Så sagde Lasse så selvfølgelig, som den kloge dreng han er, hvor er hans tandbørste? Og det var sådan en stor klump papir her, der lå nede i lokummet, ikke? Og så var jeg lige ned med tandbørste. Så bare ellers creme på tandbørsten, og den er ikke blevet skyllet siden. Så jeg glæder mig til i aften, når jeg skal børste tænder. Det bliver sjovt. Tjøs. Nu skal jeg faktisk til at tørre mig, og det tror jeg ikke, vi filmer. Nej, det er godt. Ciao.